Her ses det færdige produkt af PLC-programmeringen. Som tidligere så viste jeg, hvordan alle indgange og udgange var blevet monteret her. Og vi sad og viste, hvordan at man skulle programmere ind i PLC-programmet. Og så her, der ser I så faktisk den, der kommunikerer fra PLC'en og til PC'en via computeren, et kabel. Og herinde bagved, for at man overhovedet kan begynde at programmere, det er faktisk ret vigtig oplysning. Der er faktisk en knap, der hedder run og stop. Det skulle man nok have taget på de forrige af dem, så man ligesom sådan havde en idé om det. Men nu er den sat i run, den her, og så kan vi faktisk godt bede om at snakke sammen med PLC og PC. Det der er med det her nu, det er faktisk, at som vi ser her, så har vi 3 indgange, der er aktive, og det var også det, vi så i simuleringen. Og det er faktisk vores termo, nødstop og stop. Den viser faktisk i indgang 0, 1 og 3, eller 1 og 2, at det er dem, der er aktive. Og når vi så aktiverer dem her, så vil vi kunne se, at udgangene faktisk vil blive aktive. Og det vil jeg lige prøve at vise nu, når jeg prøver at trykke start her om en gang, her om på bagsiden af den her plade her. Se, nu træk udgangen 0 og 1. Det vil faktisk sige, at vores kontakter her bliver aktive herinde, og det hørte vi også. Og så kan man sådan lige svagt måske se, at der er noget lys heromme. Lige om et øjeblik, så vil jeg vende pladen om, og så kan man faktisk se, hvad der sker, når vi trykker. Men det er faktisk selve PLC-enheden. Det er den digitale enhed, som går ind og overtager alle de der ting, som vi faktisk havde i det fysiske. Men det vender vi lige tilbage til, med hvad det er, der faktisk foregår nu heromme på fronten af siden. Så hvis jeg nu trykker stop her, så vil jeg også se, at alle udgangene, de vil faktisk slukke. Og igen, som jeg siger, hvis jeg nu trykker start herinde, så vil I lige kunne se, at jeg sender signal ind på 3, så nu er der faktisk 4 dioder, der lyser der. Den der står og blinker nu faktisk. Når jeg trykker her på start. Det var faktisk det samme, vi så inde i PLC. Så yes, nu vender vi den lige op, og så kommer det faktisk til at se sådan her ud. Ja, det gør. Så her der kan man faktisk se, det er ikke ret meget, men det er alligevel ret meget, som ligger bagved, for at man ligesom kan se, hvad vi har med at gøre her. Ikke? Så nu kan jeg trykke start, lampen tænder, jeg kan trykke stop, den slukker, jeg kan bare trykke med nødstop ind, og så kan jeg faktisk heller ikke starte den. Og det var jo også det, som vi så på diagrammet inde i PLC'en. Så nu kan jeg starte den igen, og så kan jeg faktisk også komme til at slukke igen. Det vil faktisk sige, at nu har vi et færdigt produkt her klar. Og hvis jeg så trykker heromme på den lille røde knap, der er her, det gør jeg lige om et øjeblik, så kan vi faktisk se, at så standser vores maskine også, hvis der sker en termofejl. Det er faktisk det færdige produkt, når vi har lavet vores PLC, og det er monteret og blevet testet, og så kan vi faktisk teste fysisk også nu.